Halløj, og velkommen til. Jeg har simpelthen fået unlocket ham her, og det er gjort ved at klare alle de der spire quests, som man klarer off-game. Men ja, hvis I klarer dem alle sammen, så får I ham her. Og det er en længere proces, men man skal... Ja, i form, så står der, man skal snakke med nogle forskellige. Så skal man gå frem og tilbage med Ras og endda Terra, Tarana eller hvad hun hedder, og snakke med dem og finde alle mulige ting. Og så skal man ud og finde en masse Joneses, og man skal nakke hende der Spire Guardian, og så skal man nakke ham her, og... det var en længere proces, men det fik jeg gjort. Så nu har jeg fået ham her, en anden style, til Raz original vs. ham her. Han er vel meget fin. Jeg kan godt lide, at den der mask på der. Og den her også, fordi det var vist for 130, tror jeg. Liftmaster. Så tænker ham rocker vi i dag, og så udover det, så skal jeg også have skiftet glider, for den der skal jeg i hvert fald ikke bruge. Så er der nogle nye challenges! Og den legendary, det er, at man bare skal damage opponents, og det er åbenbart uanset hvilket våben det er. Sidste uge, der skulle man gøre det samme, bare med makeshift våben. Nu er det samme antal damage, uanset hvad det er, man gør med, hvilket... Altså, så kunne det andet da godt have været mindre, synes jeg. Men så den her stage 1 ud af 4. Man skal kælde med et makeshift våben. Det burde jeg til med at gøre. Så skal man samle meat med kød eller peber. Ilis. Så det var bare faktisk de to. Det er det fra sidste gang. Den er ikke lige forklaret, når der skal bounties. Det må jeg lige, hvis jeg ser nogle NPC'er, jeg gør det ved, så må jeg lige huske at gøre det. Ellers er der flere stages af dem her. Og det er noget med nogle flere kills eller sådan noget efterfølgende. Jeg kan ikke huske det. Jeg synes, jeg har læst det, men jeg kan ikke huske det. Så ja, lad os bare komme i gang. Og det er... den glider her. Man kan gå sådan meget fra side til side. Jeg skal collect kød. Jeg skal bare spise det. Det skal du også. Hvad hvis jeg så... Hvis jeg nu dropper det igen og hop... Og det tæller ikke. Det skal være fire forskellige. Kan du... Det gør du også, kan få den så. Yeah. Den der. Jeg har noget chili, hvis du lige vil holde det også. Og der er masser af chili her. Du kan jo købe hende her. Nå, kan man købe dem? Nå ja, det er rigtigt. Det vil være rigtig ærgerligt, hvis der er nogen, der... Glem det. Lige skudt efter noget. Nej, jeg vil skyde hende igen, for det er ligesom for at gøre igen, som det du gjorde sidst. Og så rammer tunnel på hende med en bue. Lol. Ja, så fortjener man heller ikke. Nej, det er også det, så tænker jeg, så får jeg altså ikke et andet forsøg. Så... Ja. I had my chance. Har du taget alle de der nemme mechanics? Hvordan fanden røg ild? Kommer det her over det ild? What the fuck? Nå, okay. Ja, det har jeg gjort, ja. Okay, jeg køber bare en. Kan jeg ikke bare first med den her? Jo. Så kan jeg godt skifte det normale, ja. Bare nok. Hvor er maiden hen? Jeg kunne selvfølgelig have shaket, men jeg skulle bare lige se på, at jeg lige fik det kill med den makeshift af her der. Tør sningelse! Det er som en kirke. Lad os alle bede. Jeg kan få noget bøde på, så nu. Auto pray. Bing. Svæver du? Jeg troede kun, det var... flying. Jeg troede kun, der var den der, hvor man sådan, du ved, stod på et ben. Hvad er bedst, Smarties eller MMs? Altså, hvis det er helt normalt, så klart Smarties. Men hvis det er MMs med, eller MMs med peanuts... Er du... Uffi. Kom ind. Nej, Nuffi, nu skal du ikke leave Discord. Hej, Nuffi. Velkommen tilbage. Hej. Der lagde jeg sgu på. Kan du bedre lide M&M's? Ja. Smarties er jo bare knockoff med M&M's. Ja, men jeg synes, det er bedre. Men mindre det med, nej. Med peanuts. Nej. Det er de bedste. Jeg har ramt 20 forneden også. Det er dine to kills, det der. Cracker for. Det var ikke kønt, det der. Hvad for? Han skulle ikke... Wait, der var bygget en væg der om mig. Han skulle bare først. Nå, okay. Jeg tror, at den anden han var længere nede, faktisk. Consume 3 forest items og... Primal weapon. Elimination. Åh nej, Nuffi. Nuffi. Hvor du? Nuffi. Åh nej.
Nej, det er Luffy, kom tilbage til mig! Zero deaths! Ja. Altså, siden du er kommet tilbage, der er i hvert fald zero deaths. Hvad? Det er sgu wailing. Det hedder weeping, men okay. Hvor er det wailing af? Det var på det gamle map. Nå. Det tog også mig, i hvert fald 3 sæsoner, ikke kalde det her wailing mere. Hvad hed det? Det er Railing Woods. Ja, så det er basically samme. Jeg har lige fået en lille primal shotgun. Jeg skal have et kill med en primal våben. Okay, men det er du glad for. Ja, og så alligevel ikke. Kan jeg få med min shotgun? Det er en bot. Nå, okay. Oh. Så du er lige ved dø til, eller hvad? Jamen, jeg var i hovedet på den, når han havde en hurtig shotgun. Nå, okay. Jesus, på en scooter. Okay, vi kan også sige, at jeg må lige nakke markeren med den her, når han kommer, så kan du få den bagefter. Bare fucking ninja. What the? Hvad så? Vil du også være døds hjemme? Det var bare hjemme flickshot. Nå, værsgo. Nu må du gerne få den her nu, for den behøver jeg sgu ikke bruge. EVSB. Sådan, det var en. Og det var to. Og hvor er den? Er der kun to? Det er løgn. Der må være et svamp mere et eller andet sted. Det kan ikke passe. Der er masser af swamps over. Ja, herovre, det er herovre, det er herovre. Jeg er bare blind. Swampy. Sådan. Jeg skal løbe rundt om båden. Hvis jeg henter, du løber ind i det, så tror jeg, det er fint. Jeg ikke rammer med den her. Det er som han, der har en godt indset, så han bygger ikke så meget. Han er ikke så afret. Nej, det kan jeg sgu forstå. Jeg mistede lige 8 skud. Der sidder en her ved mig. Nice. Jeg kommer over. Der er flere yeats her. Wait. Nej, det er der måske ikke engang. Wait, jeg blev... Wait, jeg blev baitet! Wait. You got you baited. You got jeg kunne høre... Der ligger et stort skjold heroppe. Op på den der, hvis okay. Du kan holde. Okay. Altså, jeg blev... Jeg vil gerne have min nail med. Get fucked with 1 HP, man. Jeg kan bare høre en sidde og charge den der uge der, men... Så var han ikke inde i boosten alligevel. Han har ramt 89 sådan der. Kæft, mand. Jeg er altså bare en booty boot. Okay, han blev bare sendt om det. Han blev dobbelt sendt. Jeg nader lige over. Det er det ikke. Nakket en. Ja, der er stadig her. Er der på broen måske? Ja. Fisk ramt. Ja. Vi lover at få lootet. Han ramte igen fisken. Han har 1 HP. Han nok fisken. Nice. Det kan han sidde. Han er... Oh, han er ikke død. Arm 100. Han er meget hvid. Han er meget hvid. Han er 2 gange skarp hvid. Meget hvid. Han drikker minus. Nice. Det er sgu da Hubert. Hold kæft, der ligger sådan en semi-godt loot her. Der er masser af sager her. Jeg kan godt lide det. Da der kom det sidst. De så bare lootet, og de skulle ikke fight. De skulle bare hen og have det loot. Og det var ikke engang, dårlig loot, ham der han havde, jeg forstår slet ikke, de gik efter. Nej. Fordi ham der han havde en big pump, og han havde en guldskør. Nå, ja, så vil jeg faktisk overhovedet ikke. Der er ingen grund til at gå efter det loot. Jeg sidder bare og tænker, oh my god! Han er locked. Ja, tak. He had res ham, han kommer her. Han nok igen. Han er ikke kommet ind. Skulle der ikke være nogen her. Jeg bliver skudt meget ud hele tiden. Det er sådan det, man kalder meget nederen. Ja, jeg fik dem her. Nej, jeg chopper det ikke. Jeg tror, han har fall damage der. Du tog fucking meget fall damage. Ja, han chopper for mig. Bare ikke spise mig for meget. Han er helt nede lige nu. Jeg ved ikke, om han... Hallo. Puh, ja. Ja, han har også en guldpomme. Okay. Jeg skulle måske også passe lidt mere på. Ej, han shockwavede mig ned, og så nåede jeg ikke skyde shockwaven på rampen, før den forsvandt. Så... Ja, det var heldigt, jeg ikke lige ramte jorden der. Eller jeg ramte jorden, men at det ikke var højere op. Næste quest. Mechanical weapon elimination, og så skal jeg nakke 2 raptors. Hvordan? Er det okay. Den anden? Ja, så kan jeg også smide min SMG. Oh my god, I am so stupid. Det er anden gang i det her game allerede, jeg løber ind i en fakkel og mister et HP. Just such a fakkel.
så har jeg mistet 3 OB. Wait, der er folk over ved... Wait, nej, jeg bygger bare en random... Jeg tror, den er AI. Nå, okay, vi må give 2 forskellige veje der. Ja, et vildsvin. Det er jo ikke en raptor. Det er dig, der kører mig over. Wow. Han skal... Dumste wild swine in the wild. og det blev endnu bedre, at den skadede 69. Oh my god. Det har jeg aldrig set før, det der. Nej. Hov, der har lige været nogen, der rebootet, ja. Egentlig. Hvad fanden? Den sagde lige, som om at den... Åh, oh, ja, okay. Så også bygget rundt om den. Så du kan godt se Sherlock Holmes her, der var meget, der kom... Ja, det... Nå, det. Der... Ja, jeg tror, du har ret. Jeg kom frem til min konklusion. Er det i huset, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Ret dumme. Jeg tror, du er Sherlock Holmes. Okay, så ved jeg lige præcis, hvor de er. Har du egentlig set den til Sherlock Holmes? Altså, den på Netflix? Ja, den med, den ja, med Benedict Cumberbatch. Med hvem kan det? Benedict Cumberbatch, jeg kan sige hans navn, du ved. Jo, det var den. Første gang var Benedict. Ja, han skal gøre alting. Han har skadet meget. Nu får jeg lige shockwave op til ham, så skal ja, du ikke hjælpe. Han har skadet 89 mates. Jeg burstede mig. Holy shit. Okay, han er ikke bange for at bloomfight dig. Nu, nu er fie. Okay. Nej! Jeg troede, det var fucket op. I did not make fuck. Not this time. T i Counter-Strike, som man siger, når man planter bomben, activating the bomb. Jeg tænker altid sådan, det er sådan noget, det kommer jeg til at sige, når jeg engang skal have et barn, og hun ligger der og føde. Activating the bomb. Ja. Og I skal nok blive lykkelig, hvem fanden end hun bliver. Altså. Activating. Det er der. Fie. Der er en dejlig dreng i den her server. Eller kvinde, man ved aldrig. Hvad så? Ja, der lader de ærte. Pussy. Nu finder jeg... No. Ja, se, det kan jeg godt... Det kan jeg godt stå, at de bliver tæt over. Nej, kvinde, nu skal du lade være. Altså, det var jeg også blevet tæt over. Så. Er der nogen af dem, der har... Der er både ild og... Wait, hvorfor brænder det? Og stonks. What? Jamen, det er fordi, hvis de har sat ild til lige præcis, det går... Hey. Jamen, fucking boner, boy! Jeg har et medkassetter. Du kommer med. Jeg ved ikke, medkassetter lige nu, det er en by i Rusland, tror jeg. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme over til dig. Dit betyder, fuck! Okay, så jeg sidder lige her og hygger lidt med, og så popper mit eget medkassetter. De shaker. Nå, okay. Han nåede at blive dræbt inden de shakede, tror jeg. Okay. Er der en gamer med den der flammebutte engang? Jeg spiste mig selv, eller? Okay. Kalkuleret. Ikke rigtigt. Det var til gengæld godt, det der. Ikke okay, så godt, som jeg troede. Okay, Cone Gamer. Kan man gøre det? Kalder ham Cone. Lol. Jeg kalder ham Kony 2012. Ja, yeah, den low ground warrior, du altid har vidst, du var. Ej, han gjorde så underværker med den der. Den gjorde fandme nas. Uha. Og så, ja. Det var godt, han ikke ramte bedre med sin shotgun, for ellers så var det ud. God træk. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være. Det tror jeg. Gamer også, vi er. Jeg skal stadig raptor. Ja, fint. Ja. Jeg skal markere våben af forskellige rarity, og så er der 7. Nå, det er sikkert exotic og mythic også. Ja, det jeg tænkte, jeg skulle lige til at sige, der er i hvert fald mythic. Jeg havde lige glemt exotic for en ting. Ah. Det er ellers lige en challenge for dig nu, fint. Så skal jeg da bare i gang med at markere.
Det var en grøn. Men, what? Hvad er det, stinkbue? Det kan jo også gå, der er en stinkbue, det der. Den er dårlig. Det er en stinkbue, hvertfald. Det skal du ikke, det må du ikke sige, det der. Det må jeg i hvert fald. Så mangler jeg... Hvor mange forskellige mangler du? Tror jeg mangler... hvad for mythic og... Ja, mythic er sort, og guld. Er nogen, der fisket her? Nufi! Den der. Mange tak. For jeg kan lade den, min computer stå, altså jeg kan lade den glemme at slukke den, så den står tændt dagen efter. Altså der er slet ikke noget. Nej. Du ser bare lige, når du er inde igen. Altså, det var her, jeg fandt mine første raptors, men... Jeg ser ikke lige nu... Der er ulve, det er jo ikke raptors. Kønne, hvis jeg crasher igen, så er det sgu nok det for mig. Det er helt fair. Hvad er han sgu efter mig? Nej, jeg er slet ikke klar, Ras! Så... Er du her? Hej. Fucking Ras er her! Jamen, det, jamen, der er sådan, der har skadet mig noget til det meget lidt. Oh no. Hvad laver han? Jamen han har jo det der Åh fucking jævla. Jævla. Kønne, kom. Jamen jeg er så lige skal have ham over mod dig. Great. Kan han det nu? Kønne, han laver noget blæ. Jeg er droppet. Kønne, jeg er helt åben her. Wait, what? Jeg er åben. Kom her. Han fejler mig. Jeg er åben. Jeg har også mini. Mini. Ja, det er godt i gang. Han hygger lidt med Ras der, mens det er meget bedre. Bedre, sådan. Bedre. Ras, han er på 2 kills eller noget. Ja, det er han, og han... Han er ude efter flere. Ja, det er han, for jeg kan se det. Jeg vidste ham, der pikker ikke ned der. Vent, jeg skød efter dig! Det skal lade. Jamen, vi er startet. Jeg ved ikke, om vi ligner hinanden, men hopper. Og markere. Den. Fuck, han er meget liv. Åh, jeg tog... Han er en tank. Ja, for satan. Han er en gylletank. Han er low. Fucking pussy, yo. Jeg skal nok have dem der med. Har du pinget dem? Ping dem. Min guld. Åh. Burde den tælle lige om lidt. Det er ikke at få den ikke talt. Det er den, jeg mangler. Og den har skamet mig nu. Ha, lortespil! Oh fuck! What the fuck? Jeg bliver bare overfaldet. Hey, ja. Kan du også høre reboot? Ja. What the fuck? Jeg tror bare lige, hvis folk lige på siden var blevet begyndt at fokus også på grund af... Nej, det sker ikke! Jo, det gør det. Jeg er stadig bare en grøn punk, det er ikke så stor fan af. Fucking ongo bongo. Jeg skal hoppe ind i hytten igen. Ind i hytten? Ja, der kommer en. Så er vi inde her. Ja, vi er inde. Ind i hytten! Hytte! Oh, hvis du smadrer den væg, der tror du kan reboot igennem. Det skal du ikke. Du er ikke helt død nu, Nuffy. Skud egentlig, det er skønt, rammer godt! De rammer sindssygt, det er controller det. Altså, de misser ikke et skud. What the fuck? Holy. Jeg er død her. Jeg er ikke død. Hvordan er jeg ikke død? Jeg ramte nemlig nogen mage. Jeg er ikke død. Kønne, jeg er død. Ej, jeg dør i zonen. Fuck, de har altså bare laser mig virkelig meget. Gik fra... Jeg ved ikke, hvor meget... Meget... Inden for meget lidt lever jeg for. Det var ikke min shotgun. Nede. Jeg rammer ham. Så står jeg og kigger på, han er 2 oppe. Så rammer ham en gang med min AR. Fedt, så har jeg min shotgun i hånden. Du prøver bare at lave fremtab. Ja, Raptors! Jeg tror måske lige Nej.
Åh. Nej, ikke fight NPC'en. No, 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 no. Jeg skal have... Jeg skal... Nej! Get fucked, Neil! Nej, nu! nu fi. Kalkuleret. Jeg begår suicide herinde. Skønne, vi er done. Ja, det er vi. Vi er done. Og så der røg du også, okay. Wait, jeg spikker en anden, der snakker efter. Okay. Jeg når lige at sige til ham der, dræber, get fucked, og så crasher jeg. Get fucked, Nilf... Jeg tror, det er sådan en nilfisk eller et eller andet. Ja. Yeah.